Welcome back. Jeg har simpelthen kørt til Odense af den grund, at jeg skal ind og træne med vores nye coach på teamet, Alexander Jugling. Og vi skal køre en upper session. Han er, jeg kan ikke engang huske, at det er sådan noget 8 uger, 7 uger ude, tror jeg, fra sin første konkurrence. Lad os gå ind og se, hvordan han har det, hvor tynd han er, så hvor god han er til at træne os. Det er stort. Hvordan det er? Men det er mig, den tracker, det er irriterende. Det er mit hoved, som det viser. Sådan der. Er det overhovedet et hoved? Er det? Nej, det er et lille hurtigt. Fange Alex, så touchdown i Odense. Og nu har han lige fortalt mig hele planen, men det kan han lige få lov til at fortælle igen. Vi skal køre en opposition. Alt det, som jeg ikke nåede på mine andre 8 oppositioner, som jeg har på en uge nærmest. Og vi skal ind og have kørt noget chest fly. Det starter vi ud med. Er det en maskine, eller? Ja, vi kører en machine chest fly. Ja. Og det værste er, den sådan lidt mindre positive ved, hvor vi ser, at de faktisk ikke har en rigtig god fly-maskine. Så vi har taget den, som der føles bedst. Ja, jeg synes også, det er svært at finde en chest fly-maskine. Ja, jeg synes, det er i hvert fald ikke det helt optimale, der er her. Jeg synes, at Curgym nærmest er bedre. Okay. Ja. Altså, jeg synes, den vi har i Fin 6, den er okay. Jeg synes bare, at der er altså, den kan ikke indstilles ordentligt. Så det er sådan, enten så skal man lige sidde lidt anderledes på den, eller så skal man holde et andet sted, end det der er tiltænkt. Og så går vi hen og kører en leg curl, fordi det har jeg som weak point. Så det har vi egentlig bare, i stedet for at vi har haft 2 gange om ugen på mine low-sessioner, så har vi bare implementeret det i mine oppositioner, så jeg har højere frekvens. Alle dine oppositioner? Undtagen den første. Så du har 4 gange om ugen, eller? 3. Jeg har 2 low-sessioner, så i stedet for at køre på de 2 sessioner, så kører vi bare på 1 low-session, og så 2 oppositioner. Okay, på den måde, ja. En low-session med leg curls, så er jeg pause, og så leg curls igen, og så lower. Så der er egentlig ret meget. Det er fint, jeg skal også bruge lidt mere baglov. Det er helt perfekt. Skal vi køre noget øverryg. Det er egentlig det eneste rygarbejde, vi har i dag. Det er 2 sæt øverryg. Så ikke noget let. Det er godt. Det er fint, jeg kørte også ryg i går, så det er helt perfekt. Så noget mave. Lidt mere. Ja, det er så lidt kedeligt. Så det supersætter jeg faktisk sammen med rygøvelsen, fordi vi kører det i kabel. Okay. Det samme kabeltræk. Okay. For at spare tid. Ja. Okay. Vi kører sådan en cable crunch. Så skal vi køre en brystpres, og så kører vi et supersæt, der hedder sideskulder og triceps. Og jeg tror faktisk, at alt det er 2 sæt. Ja, der var ikke noget biceps? Nej, det kører jeg på mine low-sessioner. Det føles lidt mærkeligt, når man har kørt sin triceps, og så man tænker, der er kun på. Ja. Nej, det er ikke helt fuldt. Nej, lige præcis. Det kan jeg godt mærke, det er noget, jeg skal hen og have sådan. Ja. Jeg er nødt til at have nogle oppositioner, hvor jeg har trænet begge sider. Ja. Det bliver jeg simpelthen nødt til at prøve. Det er så langt. Det er oftest også den, jeg føler, når jeg sådan, lige nu kører jeg går over til at køre push-pull legs igen, og så op og lower. Når jeg kører push den ene dag, så sådan, okay, god på triceps, men biceps er bare helt tynd ud. Så dagen efter, så er det biceps, der bare er pumpet op, og så er en triceps bare helt tynd ud. Så hvor mange uger er du ude nu? Ja, jeg tror det er 6 uger. Så jeg gætter på søndag, så er det måske 5. Okay, det er vildt ikke at have mere syr på det. Ja, ikke? Der var lige en periode. Når det er ens første konkurrence prep, så er det bare sådan, man tæller bare ned, man tæller timer nærmest. Man ved præcis, hvor mange sekunder der er, til man træder på scenen. Det var bare hver uge, så var sådan en søndag. Ja, mere uge. lige præcis. Ja, jeg havde sådan en lille periode her på en uge, hvor jeg sådan, okay, det går lidt langsomt, jeg kan godt mærke, at nu er søndag, så en uge, så og nu er det bare begyndt at hælde sammen igen, fordi man har lidt mere trappe. Ja. Så når Chris siger, nu er det peak week. Så er det det, det er ikke fordi, vi skal peak mega meget til det første show. Nej. Så vi laver sådan en, kommer bare til at gøre det samme, men måske bare en baseline. Også fordi vi er gået over til at køre, fordi jeg har en del arbejde her over sommerferien. Så får jeg ikke grave mig for dybt ned. Så kører vi 4 days, low days, og så 2 high days hen over weekenden. Fordi at mit step count er rigtig højt fra mandag til torsdag fredag.
og så fylder vi mig op igen fredag og lørdag, og så er jeg klar til at køre igen. Ja. Så kan jeg godt mærke sådan rent mentalt, at det gør noget. Altså vi sænker kalorierne lidt mere i dag, hvor jeg arbejder, for jeg heller ikke tid til at spise så meget. Jeg når nærmest kun at få står op kl. 4, spiser min første måltid kl. 5:30, så når jeg skal spise igen, så når vi er 12 stykker. Der går rigtig lang tid mellem mine måltider, og så bliver det sidste måltid bare prøve at trykke fuldstændig sammen. Det er bare sygt mærkeligt, for fordøjelse efter maven, at det ikke er vildt godt. Men det er også sjovt, fordi jeg har aldrig været sådan en helt sådan sultne type. Jeg kan også mærke, at det er ikke sulten, der er sådan problemet og issue. Det er, hvis der går for lang tid mellem måltider, så bliver jeg sådan lidt humør. Ja. Jeg kan hurtigt mærke, og det er ikke mig, der mærker det. Personer omkring mig, ikke? Primært Katrine, som der godt kan mærke, okay, du skal have noget mad. For ellers så får du tæsk. Og så bliver hun sur, fordi jeg er sur. Så bliver du lukket inde på børneværelsen. Ja, og så bliver jeg lukket inde sammen med alkohol. I og med, at jeg ikke spiser så lang tid, så kan jeg godt mærke, at de første par timer, der er det jo fint, men så begynder energien bare at dale, og jeg fanger mig selv i sådan grund, som at slendre lidt, eller det er sådan bare begynder at gå langsommere og langsommere. Eller sådan, til sidst så går man bare zoomer helt ind, og sådan, virkelig skal bruge meget energi på at sådan komme ud af den her slum her, som man egentlig befinder sig i, fordi det er så lang tid, man spiser. Jo mere shitty det føles, jo bedre ser man ud. Det plejede Ibsen altid at skrive til mig. Jo mere trash du føler dig, jo bedre ser det ud. Ja, okay. Fair nok, så hvis jeg føler mig virkelig trash, så ser det virkelig godt. Også det, jeg synes, altså, man skal bare prøve ting af. Prøve noget nyt af, for at se, okay, hvad fungerer for en, ikke? Ja, det er også det. Og også fordi, han spurgte jo, altså, det var også vigtigt for ham, at det ligesom var okay med mig, fordi vi er jo alligevel ikke så langt ude, og hvis vi skulle til at implementere noget nyt, hvordan min krop ville reagere, sådan noget, og var stressende, og sådan noget. Og jeg tænkte sådan, vi har heldigvis god tid, så på et tidspunkt, hvis vi prøver det, så er det nu. Jeg tror også, det giver noget mentalt, det der med, at jeg kan godt lide at grave lidt dybere her i løbet af hverdagen, fordi jeg ved, at jeg kommer hen på den anden side, hvor det er weekend, og man kan slappe mere af, og man faktisk også får flere kalorier. Så det er også meget, altså jeg tror, det gør noget mentalt. Nu kan man sige, at jeg har lige startet en minikost. Jeg kan tydeligt mærke, at jeg har fra startet, at sulten er lidt højere og sådan noget. Men det ved jeg også, efter de første uger, så ved jeg også, at det normaliserer sig igen, ikke? Det kan jeg også godt huske i starten, da det startede, way back. Jeg var sådan, hvis jeg skal have det så dårligt her allerede nu, hvordan jeg kommer til. Og jeg ved ikke hvorfor, men det er jo bare ens hjerne og sådan en krop, der lige vender, skal vende sig til det. Helt klart. Jeg har købt min pre-app. Det? Ja, jeg har købt det. Shit, man. Mor, du er. Jeg sidder og sidder her. Jeg var også nødt til at købe en måltid inden. Så jeg håber lidt, at du skal spise eller noget, men okay. Nu må vi se, om den store fyr kan være inde. Jeg kan mærke, at det bliver mere stramt over på min højre side end min venstre side. Det er jo også gamle maskiner jo. Og den famøse logbog. Prøv at se. Det her, det er altså bare det, hvad man gerne vil have. Skriver du det så ind i sheet efterfølgende, eller hvad? Jeg plejer at gøre sådan hver søndag indtjek og skrive det ned. De sidste 3 uger er jeg ikke. Okay. Så Chris han har fået et med det, så det er kun for mig selv, så jeg vil gøre det. Der er sådan noget med, hvis jeg for eksempel fra sidste uge af haft biceps bare været fuldstændig stinkende, så skriver jeg det til ham. Det er som om, at vi har nailet træningsperformance hele vejen igennem preppen indtil videre. Og det er så også fordi, jeg sender videoer af de ting, som man ligesom har skulle ændre sig eller et eller andet. Jeg kan også godt lide at gå fra den ene træning og komme ned til træningscenteret, jeg ikke skal tage min mobil frem, men jeg bare lige kan gå sådan, okay, hvad tog jeg sidste uge? Okay, det her, Maria havde jeg, og så har jeg det nye. Det gør bare, at jeg bare kan blive i zonen, og træningen er lidt mere flydende, i stedet for at jeg hele tiden skal have min mobil op. Let's go. Yes. Kom nu. Så kører vi jo
skal vi lave yoga? Ja, yoga i maskinen. Lidt bukser på. Er det dem der? Ja, det er faktisk, de er så gamle, man nærmest ikke kan se. Explosive fiber. At jeg smøger fint med bukserne op, sådan, så det faktisk er hud mod hat. Okay. Ja, optimal. Nej, det gør bare, at jeg føler mig lidt mere stabil i øvelsen, så jeg ikke skøjter rundt. Fordi jeg er ikke typen, der træner så meget shorts. Og så er det mig, der kun træner i shorts. Kun træner i shorts, ja. Jeg har også gået fra i off-season nærmest træne shorts til hver bentræning til nu at være fuldstændig til. Bare prep vibes. Sådan er det bare. Ja, jeg er jo en stor gut, ikke? Go with them. Kom nu. Oh, shit. Det er fint. Det ser fint ud. Det ser fint ud. Okay. Kæft en grinder, mand. Slap af, du grinder. Nå, hvad skal vi køre? Vi skal køre en med et andet navn. Lad os finde. Straight bar, upper back, pull downs. Det er lidt svært til folk. Fordi hvis man bare skal køre den op i den her hook, der er her. Så når du trækker, så kan du kablet skide. Ja, en ekstra kabin her. Ekstra kabin. Klasse, mand. Så kan du lige hellere være så præcis som muligt. The secret sauce. Det som jeg føler, jeg oplever mest forskel på for sådan en her og et row, det er, at jeg kan sammentrække lidt nemmere ved at lægge tilbage og skyde albuerne længere tilbage i forhold til en chest curl, hvor jeg bliver presset meget ind i selve patten, så du har lidt bryst på. Så kan man manipulere lidt med den her ved at køre noget. Jeg kører i hvert fald noget tempoarbejde på, fordi at den divergerer anderledes i kablet her, hvor den jo er tungest i bunden. Og selve strækbevægelsen bliver lidt mere naturlig i sådan en her, hvor du allerede har dine arme ude, kontra her, hvor du kan trække nedefra og op. Ja. Og så tror ikke, jeg har kørt sådan en trækform her før uden chest support. Nej. Hvis jeg skulle køre sådan her, så vil jeg helt klart gå tilbage og bruge selve siden som chest support, så jeg har altså. Kom nu. Hele vejen. Lige ved. Ja, tak. Indtil. Godt. Ja, stærkt. Det jeg godt kan lide med den her, fordi at du bruger stadigvæk, du skal stadigvæk huske dem, selvom du ikke kommer helt ned i bundpositionen. Men sådan en her, der føler jeg bare, at de der sådan partials er rigtig gode, fordi at, ja, den bliver tungere ned i bunden, så bare fyre en 2-3 partials efterfølgende. Ja. Det føles fantastisk. Jo længere ind i mesoen der kommer, så implementerer jeg partials. I starten der gør jeg nok ikke mit topsæt. Under min partials begynder jeg ikke at svinge mig frem og tilbage. Jeg holder mig stadigvæk stabil og stadigvæk træner den muskel, jeg gerne vil. Ja, tak. Godt, Michael. Kom on. Træk til. Yeah. Shredded og blege. Ej, det ser godt ud, mand.
Alex. Ja, tak. Ja, der er altså kun ryg der. Det er altså katteryg, du. For eksempel en underskud, når jeg til sådan nogle arrangementer. For eksempel julefrokost og sådan noget. Jeg havde min egen mad med, så var de også sådan, du spiser jo hele tiden. Hvorfor det? Ja, men de er jo tracket måltider, så kan det godt være, at jeg spiser 5 gange. Ja. Men der er stadigvæk mindre kalorier i det, vi indtager. Ja. Så de undrer sig over, at jeg spiser så mange gange. Ja. Jeg tror, vi skal lige længere. Får nogle linjer, mand. Kom så. Kom nu. Helt ud. Ja, tak. Kontroller den. Se om der er en til. Ja, kom nu. Du har den. Fuldfør den, mate. Fuldfør den. Ja, tak. Shit. Ja, selvfølgelig godt. Den er god, den er. Hvad? Køres sideskulder. Sideskulder. De der sideskulder. Lige en sideskulder her. 2 sæt også. 2 sæt. 1 lettere tungt på 6-8, tror jeg. Køre en race i stedet for en lateral race. Så der kommer til at være involveret lidt mere traps også, hvilket er okay. Jeg er stor fan af den her, fordi der er meget stabilitet, du kan holde, og du kan kaste op og ned. Og så er det egentlig bare at køre og kan isolere dine sideskulder ekstremt meget. Perfect. Og der er gang i microloadings. Trøjen på nu. Hvorfor? Jeg vil ikke vise mine små spaghettier. Hvad mener du? Ja. Shredded is små. People want to see the lines. Single arm her. Det føles bedre for mine albuer. Oftest problemer med, når jeg kører en J-pres, eller noget som helst presarbejde, at mine albuer, de begynder bare at gøre nas. Den her virker som en skull crusher, single arm. Begge arme, der gør det bare ondt. Jeg er nødt til at køre den uden at få ondt. Den føles bare bedre, fordi så kan jeg også align mig bedre. Ja. Ja, så dine skuldre og overarm passer direkte med den retning, du presser i. Og så kan jeg trykke med den anden arm, sådan, så bliver jeg mere sådan stabil. Kom så. Fortsæt. Kom så. Bliv ved. Ikke op. Tryk igennem. Ja, tak. Shit. 3 riger. Ja, det er 3 serier. Plus minus. Kortsessionen, de gjorde meget. Det var en upper. Skal jeg gå det lidt? Ja, sådan der. Upper session. Klaret. Yes, sir. 6 uger tilbage, til du stiller dig på scenen. Og du er hakket. Du er en hakket mand. Ja, det er det. Ja, der er sgu ikke ret meget mere at smide der. Det var sgu en fornøjelse. Det var pisse godt. Og et klasse eksempel på, at man sagtens kan træne rigtig hårdt, selvom man er i meget lav 5%. Isa, hun laver et eller andet video magic til at få den her pøllede videofilmingsteknik til at se pissegodt ud. Så yes. Det er hun god til. Fed session. Det er fedt lige at få trænet med Michael. Jeg tror, det er første session, vi har sammen. Jeg tror ikke, vi har trænet sammen før. Nej, det tror jeg. Det var fedt at prøve. Der er lidt kilo imellem os, må jeg indrømme at sige. Hvad tager vi sammen til? 15? Ja, 15 hvis fra scenevægt, ikke? Ja. Lige nu 25 kilo næsten, eller hvad? Eller hvad var det nu? Ja, jeg var 71 eller andet. Ja,
25. Ej, det er 25 løgn, kilometer. Det er simpelthen løgn. Det er bare mig, der er fed. Skal vi sige det? Jeg skal det. Det er så godt. Jamen, I får lov til at se meget mere af ham her. Og Yes, ellers sir. gå ind og følg ham inde på YouTube. Meget gerne. Jeg lægger også selv video op, så søg på mit navn. Kommer jeg sikkert frem. Alexander Jüngling. Jüngling. Ja, Klasse. Det er så super. godt. Peace out. Peace.